ser den typiske almindelige stakkels fyr, der går på det andet fortov i egne tanker, indtil han får direkte øjenkontakt med manden i den hvide Ford, der kører langsomt op på siden af ham. Processen er kort, jeg hører svinet siger noget til ham, springer frem og fucker hans dag op, når han bliver bustet med et enkelt gram. Og selv to i lommen, så hvad fanden skal jeg gøre? Ignorere hvad der sker, går videre mens jeg kan høre. Han siger at han kun har købt det til sig selv, for hans hverdag er så trist og grå og så fucking trivial. Han banner og svogler, siger lad mig være, det er ikke fair at protestere, jeg er bare så træt af nikotin og tjære. Men når han følger procedurer som et svin i skranken, han siger jeg kender din slags, så jeg er kun ud for at fange. Forstår godt han får lyst til at stikke ham ind på lampen, for vores rygepolitik er helt ude i lampen. Jeg kan ikke lade blunden ligge, jeg fatter det ikke. Hvorfor har I et problem med at jeg ruller en pind? For det er nu inden for mig, er det en naturlig ting. Så rull en pind, homie. Lad tankerne flyde uden at hindre mig. Så problemerne væk fra mig, så glemmer jeg alle de ting jeg ikke vil lade belemre mig. Gør hverdagen nem for mig. Hatten af, folk dør af narko og stoffer hver anden dag. Men den der tror man OD og på tjal skulle fandme have et slag. Helt ærligt, hvilke laster man har er vel en mands sag. Men de synes det fucked up, jeg ryger mig skæv på en mandag. Men jo, jeg fucked up non-stop på skunked up blunts, man. Ryger mig fucked up tirsdag og fejrer det onsdag. Torsdag og fredag, jeg fucking evne og åndssvag. I weekenden ryger jeg mig lige så lam som en grøntsag. Hvis du fanatisk hverdagsryger, bliver din hverdag syr. Det er en ærlig sag, din hverdag bliver helt sikkert dyr. Det syr at tænke på, hvor let det er for folk at få fat i fed. Og hvor svært det kan være at finde et sted, hvor jeg kan ryge min al i fred. Vi har da en fest, der. Jamen skulle det ikke i hver by, man. Der er også folk, der puffer den brede på Fyn og Jylland. Hvis vi ryger et offentligt sted, får vi fingrene i klem. Så hvad fanden er der set til, at vi sidder og bonger derhjemme? Hverdagsryger, bag. Jeg kan ikke lade blunden ligge fast.